Velkommen til Spalager.dk. Her er en kort gennemgang af vores model Blåvand. Model Blåvand har følgende mål. Det er, at den er 2,20 meter på den lange led, og på den brede led herover, der er den 1,80 meter. I spagbadet her, der har man 5 sædepladser. Det vil sige, at man har et lounge-sæde, det vil sige et liggesæde, og så har man 1, 2, 3, 4 sædepladser. Så man har egentlig rigtig godt med plads i vores model Blåvand. 5 personer. I antal liter vand, man har i et spagbad som det her, vi siger til 1000 til 1100 liter. Det afhænger lidt af, hvor mange man er i spagbadet. Klart, jo flere man er, jo færre liter vand er der selvfølgelig i spagbadet. Her har man 44 dyser. Dyserne er her, hvor alt tryk kommer ud af spagbadet, og som giver os den her lækre og dejlige massage, som vi gerne vil have. Styringen, det er Balboa, så det vil sige, det er amerikansk. Så det er i selve kontrolpanelet heroppe af Balboa amerikansk. Og styreboksen, man har hernede, det er også Balboa og kommer også fra Amerika af. Funktionerne i vores model Blåvand er mange, og de er gode. Det er sådan, at alle dyser, du har hele vejen rundt, det tænder og slukker man herovre på kontrolpanelet. Så når man trykker på jet herovre, så begynder der at komme mere tryk, og pumperne bliver sat i gang. Oppe i toppen, der har man de her diverters. Der er nogle små nogle, man kan dreje på, og så er der en stor. Hvis vi starter med den store herovre, den bestemmer lidt, hvordan trykket skal være i spagbadet. Så drejer vi til højre på den store diverter, så tager man alt tryk fra 3 andre sæder og lukker ud i lounge-sædet og i sædet herovre ved siden af. Vælger man at dreje tilbage, så fjerner man trykket fra de 2 sæder, og så kører der rundt i de 3 andre sæder, hvor der kommer ekstra tryk, og der kommer mere power på nu. Så har man en heroppe, der er lidt mindre. Nu justerer vi tilbage, så der er lige meget tryk i alle sæder. Den lille diverter, når vi drejer på den, så fjerner man tryk for de 3 sæder her. Det vil sige, at der kommer mindre tryk ud af dyserne nu. Hvorimod drejer vi tilbage igen, I vil kan se det med det samme i vandet, så kommer der mere og mere tryk på. Den lille, der sidder herovre, har samme princip, men gælder for de 2 andre sæder. Når man skruer ned, så fjerner man trykket fra dem herovre. Det betyder, at vi får mindre massage. Ikke den der hårde intense, men mere blid og mild. Drejer vi tilbage igen, så skruer vi op for den. Den sidste, vi har herovre, det er faktisk den, som kan styre vores fontæne, vi har her. Så vil man have den til at køre, så drejer man på den. Ønsker man ikke, at det skal køre, drejer man tilbage igen, så slukker man. Nu tænder vi for den her. I model Blåvand har man lys. Det vil sige, nede i bunden hernede har man lys inde i spagbadet. Man har oppe i de her 3 fontæner, og så har vi udvendigt i de 4 hjørner. Så om aftenen så er der masser af hygge og masser af lys i spagbadet som model Blåvand. Når du køber model Blåvand, så er der selvfølgelig et termolåg med til i prisen. Termolåg, det er jo med til at gøre, at når vi ikke bruger spagbadet, så lægger vi termolåget på. Vi får lukket det rigtig godt rundt om hjørnerne, så vi holder varmen inde i spagbadet. Det gør selvfølgelig også, det er billigere at køre med, når man gør det på den måde her. Når man skal af igen, vipper man det over og lægger det op. Egentlig anbefaler vi, at man køber en coverholder, da det er lidt uhandigt at stå med det her, når man skal op i spagbadet, og man skal have låget af. Mange smider det på fliserne, og så bliver det ødelagt. Så kan de købe et nyt låg igen om et år eller 2. Så termolåg følger altid med. 7 til 10 cm. Vedligehold af model Blåvand er ikke så besværligt. Vi har den blå flyder, som ligger rundt herude og svømmer rundt. Her skruer man låget af. Smider man en klortaps ned i, når man skal dosere sin klor. Man må ikke smide klor direkte ned i spagbadet. Det er alt for intens og kan ødelægge akrylen på sigt. Når vi har vores klortaps i, låg på, ud i vandet med den igen, så ligger den herude og flyder rundt, og doserer stille og roligt klor hele tiden. Når man skal ordne sine filtre, så er der et simpelt låg her, man løfter op. Så har man 2 filtre hernede. Vi anbefaler, at man spuler sine filtre en gang hver 14. dag, og en gang om måneden tager man dem op, sætter dem i en spand, hvor man så bruger filterrens, for det fjerner alt det her hudfedt og hår, som sidder inde i filtrene. Det er meget, meget nemt at skrue op, så for at demonstrere, hvordan man får den op, jamen så drejer man egentlig bare rundt på filteret her, løfter op, og så er man klar til at rense og spule, når man har gjort det. Ned med det igen, og så skruer man det fast. Lægger låg på, så er man i hvert fald et godt skridt på vejen.
Vi håber, at den her video den har hjulpet dig lidt til at få lidt mere forståelse for vores lækre og eksklusive spabade. Søger du mere rådgivning, eller skal du have mere hjælp, så kontakt os gerne på vores telefon. Skriv en mail til os, eller besøg vores lækre store showroom. Så står vi altid til rådighed for at hjælpe lige nøjagtigt dig, så du får det rigtige valg til dit spabade.